Michael Pedersen, The Cheddar Cheese Dip Challenge. Han er the challenge, man. Go, P-Skov! Fy fuck. Åh, det rammer! Skal du lagt rummer i? Nej. Hvad skuer mit øje? Der er en mere. Nej, Nej, jeg skal Det er ikke dømt, mand. nej, ja. Det er klart. Kom nu, Pede. Gå Pede. Gå Pede. De andre kan ikke se på jeres røv. Kom nu, Pede. Fy for fanden. Ej. Ad for helvede. Ej, det var noget. Ej. Kom roligt, det giver en plads. Ej. Kan vi ikke lige få en stor ar? Ej. Nej.